Hey YouTube, Oscar her. I den her video, der skal vi snakke om en begivenhed, som kommer til at ske på mandag. Og trommevivle. Nej, det var en rigtig dårlig trommevivle. Vi skal snakke om en begivenhed, som du derude har mulighed for at deltage i. Og endnu bedre, der kommer til at være nogle andre YouTubere til det her event. Men nu skal jeg fortælle jer... Fuck, der kom jeg lige ud af den. Vi skal i hvert fald snakke om den her begivenhed på mandag kl. 15 til 16.30 ved Storkespringvandet i København. Strup. Det var overhovedet ikke sjovt. Det der kommer til at ske på mandag, det er at jeg sammen med Rasmus Brohave og Novo Pleco kommer til at lave et meetup, hvor vi gerne vil møde en masse af jer derude, som sidder og ser vores videoer. Det er noget, som vi har haft lyst til at gøre rigtig, rigtig længe. Og nu har vi altså fundet en dag, hvor at det passer, og hvor vi alle sammen har mulighed for at møde op. Så hvis du har lyst til at deltage derude, så smider jeg et link til begivenheden ned i beskrivelsen nedenunder videoen. Og så håber jeg i hvert fald, at der er nogen af jer, der har lyst og tid til at møde op på mandag. Det her det var bare sådan en lille bitte kort infovideo, så jer derude, som måske kunne være interesseret i det her meetup, I lige har mulighed for at finde ud af, hvordan I gør, hvordan I deltager, og hvor det er henne og sådan nogle ting. Husk, at der hver mandag fra nu af kommer en ny video på min YouTube-kanal, og når det er sagt, så ses vi i næste video. Peace!